Ej, nej, nej. Hvad sker der nu? Ej, hvad er det, der sker lige nu? Nej, nej, nej. I dag skal vi gætte den rigtige mor til barnet. Der kommer til at være en række runder, hvor det er vores opgave at finde det rigtige match. Lad os byde barnet velkommen. Ja da. Velkommen til. Hej. Tak. Kan du give en lille introduktion til dig selv? Ja. Jeg hedder Storm, jeg er 6 år, og jeg bor i Ølstykke. Okay. Skal vi byde møderne velkommen? Ja, de er klar. Sikke nogle smukke kvinder, vi har gør med i dag. Lad os starte første runde ud med en kort introduktion, hvor I lige går igennem jer selv, barnet selvfølgelig, og hvilken familie, der hører til her. Jeg hedder Trine, og jeg er 50 år, dog med selvfølgelig min søn. Jeg fik ham sent, men det er også blevet moderne, så alene af den grund synes jeg jo, at jeg er hipstermor, eller hvad man kalder det. Hipstermor her, nummer 1. Men ja. Hipstermor, ja, lidt op i årene, men alligevel kunne måske godt være moren. Ja, jamen jeg hedder Michaela, og jeg er 37 år, og jeg er mor til Storm. Han har en interesse for skuespil og teater, og elsker at være på. Okay, så var det lidt sådan det samme ting, der kører videre her. Lidt yngre mor selvfølgelig her, ikke lige så hipster som nummer 1. Det var helt. Og nummer 3. Hvor gammel skulle man være for at være hipster? Det kan blive allerede. Jeg hedder Eva, jeg er 46. Og jeg har 3 børn. To store og Storm. Okay, der kom lidt andet der. Kom lige lidt. Der var lidt søskende der. Ja, ja. Okay. Ja, så der er 2 store. Emilie og Nora, de er 17 og 13 lige om lidt. Og så Storm. Jeg er gift med Kasper. Og han er politimand. Okay, skud til Kasper. Gør sin ting. The goat, ja. Ja, jeg hedder Christine. Jeg er 49. Jeg har også 2 børn, ud over Storm, og jeg kan jo fortælle lidt den samme historie. Han er virkelig glad for udrykning, og det har han fra sin far, som er brandmand. Og ja, det går vi også rigtig meget i. Vi går tit ud på brandstationen og skal se det hele og vaske brandbilen. Og ja, så okay, nej. Det er simpelthen sådan 2 historier, der minder lidt om det. Det er vildt, det er vildt. Hvilken tror I mest på lige nu? Det giver mest mening med, at han er her, ikke? Så tror jeg mere på nummer 1 og 2, på en eller anden måde, men deres historie er også virkelig tiltalende. Ja. Det skal også siges, at jeg spiller skuespil. Okay. Har været skuespiller og statist i gennem mange år, og derfor er han selvfølgelig også interesseret i det. Okay, ja. Har du været med i noget, man kender? Ja, jeg har faktisk været i det her studie for ikke så lang tid siden. Okay. Hvor jeg var med i et forældrepanel, som handler om TikTok. Og det er jo så også fordi, at vi har børn, som TikTok. Så. Ja, okay. Ja, interessant. Nummer 5. Ja, jeg hedder Tanja, jeg er 31 år. Jeg har kun Storm, og vi bor i Ølstykke. Han går på Maglehøj skole, og det er han rigtig glad for. Han er 6 år og interesserer sig rigtig meget for dans. Han elsker at performe, og han har krøllerne fra sin far. Okay. Se, hun var sådan meget konsekvent. Er det indøvet, eller er det måske det, sådan, det kunne komme med en intro? Meget velforberedt, ikke? Okay. Det var som om, der var et eller andet med hende der helt ude til højre. Det var sådan, det var for forberedt. Der er 2, der nævner, de er skuespillere, ikke? Jo. Det er en fejlleg, vi så ud i, fordi de er jo, altså, de kan jo også være her i dag som skuespillere. Ja. Så, og hvis de ikke er gode, så er de bare dårlige skuespillere. Altså, så er der også meget på spil her, ikke? Okay, nummer 1. Har du noget kælenavn til Storm? Det er nok 9 år siden, var jeg indlagt på Rigshospitalet på 9. sal, og der kom Storm Gorm. Det tog sådan cirka en time, så var han kommet og gået. Og så fik jeg den her lille krøltop. Den her lille krøltop? Der er så meget fart over feltet på ham, så det var Storm. Så jeg kalder ham lidt Gorm Storm. Ja, det er en god historie. Believable. Enten er rigtig. Det kan være, hun har øvet sig på nogle spørgsmål. Ja, enten en rigtig god skuespiller, eller en rigtig god mor. Mig og min mand, vi kalder ham Stormer. Og familien kalder ham Stormy. Stormy? Okay. Jamen, han hedder Pjevs. Ja, der kommer også et lille smil der. Der kommer en lille smil. Pjevs er skørt. Pjevs er skørt. Ja, det vil man ikke bruge det over for venner. Så vi bruger det kun derhjemme, og det var fordi, han var ikke ret stor, da han blev født. Lille Pjevs? Ej, stop roligt. Så nedstiger mig. Jeg kalder mig Pjevs. Jamen, han hedder Krølle. Og det er faktisk fordi, at han er den eneste af vores børn, som har krøller. Gud, hvor pudsigt. Hvordan kan det være? Gud, hvor pudsigt. Ja, hans far har rigtig mange krøller, men de 2 andre, de har åbenbart fået mit hår.
Men, Storm har ikke noget kælenavn. Han bryder sig faktisk ikke særlig meget om det. Han vil bare gerne hedde Storm. Og ja, ellers er det sådan lidt i dagdagen, så er det bare skat. Skat, kom her. Ja. Den stikker slet ikke ud. Skat, kom her. Hvad mener I? Altså, det er jo ikke, fordi jeg sagde det nu på den måde. Altså, rolig. Hvordan kan man svare så hurtigt på det? Ja, det synes jeg også. Der er fire, der bare svarer på det, ja. Uden at være moren lige nu. Ja, altså. Der er fire, der ikke er moren her. Det er sygt, jeg tænker på. Drenge, vi skal til det. Vi skal stemme den første ud. Ja. Sidste gætning, vi lavede, der stemte vi den første ud første runde. Så lad os, så egentlig prøve at stemme moren. Lad os lade være med det her. Ej, det var ikke mig, der stemte det. Jeg synes, vi starter her noget, Smitty. Han har ikke sovet i nat. Det er fucking mig, der starter. Jeg synes, det er umuligt lige nu, men jeg synes, at den, der virker mest så også, det er nummer to. Ja. Hvad siger du, Krukke? En ny mand i panelet, by the way. Ja. Hvad tænker du om det lige nu? Behøver jeg at komme med nogen begrundelse for mit svar? Altså, jeg havde snart, at komme med mærkelig tilføjelse til panelet, vi har fået her. Jeg hedder Christian, jeg er kaldt Krukke, og jeg er lige vikar for Hassan i dag, der er ude og finde sig selv på en rejse. Jeg har godt stemme, hvis det er. Jeg siger nummer tre. What? Ja. Er du helt væk? Okay, fair nok. Lad os lige give en klapsalve for en forfærdelig tilføjelse til panelet. Okay, fair nok. I kan se bagefter. Okay, se bagefter, man tror jeg. Okay, alle var uenige med mig, da jeg stemte nummer 3 ud. Lad os nu se. Jeg stemmer hipstermoren ud. Ej, vent, eller hvad? Nej, jeg synes, det bliver lidt for meget sådan... Storm, det går, du ved. Sådan, det bliver sådan lidt, du ved. Ja, det er så godt svar. Men hvordan kan man finde på sådan et svar om at fly? Det forstår jeg. Ja. Altså bro, okay, storm, det betyder storm. Er der ikke nogen, der ved, hvordan der er storm, var der? Ej, det er jo ikke en dyb talang. Ej, det er ikke, med al respekt. Ej, det er ikke. Nummer 1 stemmer jeg også ud. Og jeg vil bare lige sige, nummer 2, de har virkelig, at deres øjne ligner hinanden, synes jeg. Det gør nummer 3 også. Ja, og nummer 3 også. Nummer 2 og 3, de har, altså deres øjne, der er lidt der. Jeg har slet ikke kigget på udseendet. Nej, det har jeg kigget lidt på. Prøv at gøre det. Så hipstermor. Jeg hopper med på bølgen og stemmer hipstermoren ud, desværre. En fornøjelse. Hipstermor. Nu håber vi det ikke. Så, ja, jamen, det var ikke godt, det der føler, drenge. Det var ondt. Ja, okay. Ja, det var ikke ondt. Skal vi lige have en klap selv? Sorry. Så er vi nået til runde 2. Og i den her runde, så skal vi bare stille alle mulige random spørgsmål for at komme tættere på sandheden. Mine forældre er, vi så rigtig mange film sammen. Sådan børnefilm. Jeg tror, at vores go-to, det var Cars. Men skal jeg, hvad er det en introduktion til spørgsmålet? Han skal lige have med ind. Han skal lige have sin egen mand. Han skal lige have sin egen mand. Så jeg vil bare godt høre, hvad var jeres go-to børnefilm? Vi ser meget Ramasjang derhjemme. Det er primært det, der er vores go-to. Det kan vi godt lide at slappe af til om morgenen, inden vi skal i skole, eller Storm skal i skole, og om eftermiddagen, når der selvfølgelig ikke er dans. Det er jo så ikke en film, men altså. En lille grin her, når der ikke er dans. Fair nok. Jeg kan også godt fortælle, altså det er jo, når man har to store søskende, så følger man meget med på, hvad der bliver set derhjemme. Så vi ser måske sådan lidt, lidt større film, end Storm egentlig burde, men han er rimelig færm til at fange det, så vi er ret glade for Harry Potter. Okay. Og, det er sådan, det er måske ikke lige rated til det, men de første tre på dansk, de er gode at se, og så er der nogle store søskende, der er ret søde til at forklare, hvad... Han virker også meget moden og klar til at se Harry Potter, ikke? Jamen, de film, der bliver set, når det er, vi slapper af, det er YouTube, og så er det brandmandsfilm og politifilm. Har Storm en yndlings-YouTuber i Danmark? Han kan rigtig godt lide at se, hvad i alverden er det, de hedder. Hvordan er det spot der? Mor, ellers kan jeg godt svare på det, fordi... Ej, nu ved jeg ikke, om hun... Hvad sker der nu? Nej. Hvad sker der nu? Ej, hvad er det, der sker lige nu? Det kan også være godt. Nej. Det kan også være godt skuespil. Vent lige. Nej. Hvad ser du? Mikkel Krier og Emil og... Mr. Spyplane. Okay, ej. Det er også nogle legender. De er så gode. De er så rigtig gode. Pludselig vender Storm sig om og siger mor. Jeg kan ikke selv se, hvem det er, han binder sig til. Ud fra nogle af udtalelserne, så virker det som om, at han har en teaterbaggrund. Så man ved aldrig, om det er for real eller ej. Nu er I har jo alle sammen født Storm. Hvor lang tid tog fødslen? Jamen, det tog 3 dage, og endte i et kejsersnit. 3 dage? Der er jeg glad for at være mand lige i den her situation. Jeg ved ikke, hvordan sådan noget fungerer. Ville, jeg ved sgu ikke lige, om det her på YouTube, jeg skal forklare dig om, hvordan en fødsel foregår. Ja, og hvad siger nummer 2? Han var et kejsersnit barn. Okay. Ja. Og det tog lidt over et døgn. Okay.
Og døgn. Og nummer 4? Ja, vandet gik om eftermiddagen, og han kom efter 15 timer og blev født kl. 9.06 om morgenen. Der er et tidspunkt med. Ja, tak. Hun er meget standhaftig. Tidspunkt vil man ikke, altså som mor vil man ikke gerne sådan lige have det med, altså tidspunktet. Det føler mig. Det er meget sådan en ting, man ved. Ja, det kan jeg godt følge lidt i. Det kan jeg godt men det er også, altså hun siger det jo også måske bare sådan for at lyde som ja, præcis. Mor. Altså min mor vil vide det, men hun er simpelthen så ligeglad, tror jeg. Hvornår jeg kommer ud. Det er jeg ret sikker på. Min far vil i hvert fald. Hvad er en dårlig vane for Storm, hvis I skal nævne en? Han er dårlig til at vågne om morgenen. Han skal vækkes flere gange, og det tager lang tid. Det er ligesom, William over på højre fløj. Ja, det kan jeg kun respektere. Han kan ikke stoppe. Han sover kl. 3 om dagen. Jeg har vågnet kl. 3 den anden. Nej, det er faktisk stik modsat. Han er rigtig svær at få til at sove om aftenen, fordi han er så aktiv. Så man er nødt til nogle gange lige at sige, ej, nu tager vi skærmen, og nu bliver vi simpelthen nødt til at lægge os til at sove, så vi kan komme op om morgenen. Et af to her, synes jeg ikke skal ud. Jeg føler sådan, jeg ved ikke, det virker bare meget selvsikkert. Ja, så af den grund, så tror jeg sgu, jeg stemmer nu i den her sammenhæng nummer 3 ud. Der står der. Jeg har tænkt tanken. Jeg tror, jeg stemmer nummer 4 ud. Mm. Og det, hun er virkelig god til at svare, men jeg føler bare, det kommer meget hurtigt. Ja, fuck god. Og fuck god, ja. For at overtale os. Jeg stemmer også nummer 4 ud. Ja, altså det er fuck gode svar. Nå, okay. Jeg tror, ens mor giver ikke nok en fucking mail. Ja, det svarer så godt. Ja, min mor ved ikke en skid om mig. Sådan noget DNA og sådan noget, altså der er jo ingen af dem, der sådan der har krøller. Vi ved ikke, om nummer 1 har krøller. Eller? Ah, okay. Eller, nå ja, shit, man kan glatte det. Sorry, det er drengepanelet. Det er drengepanelet, sorry. Det var dumt. Hvad stemmer du? Jeg tror faktisk, jeg er enig med jer. Jeg er også på nummer 4. Nummer 4? Så er det jo afgående. Jamen, simpelthen nummer 4. Det var en fornøjelse. Så skal vi i gang med runde 3, og det bliver lidt mere fysisk touch. Vi skal se, hvor naturligt de krammer Storm. Og så vil Jon lige rejse op også, og lige nærstudere krammet. Vi går lige op og kigger lidt, ikke? Vi går lige op og kigger lidt på krammet. Jeg bruger på en ekspertvurdering. Oh, Jon, løb! Løb? Okay. Nå. Og Jon kan ikke bruge sin Og hvad fik jeg ud af det, Nå, jamen, hvad tænker du om de kram, Jon? Ja, men skal du bare høre, gammel. Jeg nåede ikke engang at se krammene. Jeg nåede ikke engang at se det. Hvad siger I? Hvordan så det ud? Jeg synes, det var meget tydeligt. Jeg synes, det var nummer 1, der var bedst. Hvad? Ja. Nummer 1 eller nummer 2? Jeg synes bestemt, det var nummer 2. Nummer 2 var også godt, men var det for godt? Forstår du, hvad jeg mener? What? Læg mærke til, om den Storm havde meget lyst til at kramme en af dem. Det lader jeg ikke rigtig mærke til. Jeg synes, Storm havde lyst til at kramme nummer 1. Kom hen. Og så kom morens kram bagefter. Kan ikke alle tre fortælle en pinlig historie om Storm? Mm. Han er ikke sådan en, som laver vildt meget ballade, og det er lidt sjovt, fordi han har jo to store søskende. Men jeg har engang blevet ringet op af en skoleleder, hvor han ude på gangen havde stået og råbt tissemand. Hvordan tænker man sådan der? Hold så hurtigt. Crazy historie, hvis det er løgn. Crazy historie, hvis det er løgn, det der. Lad os sige om det. Altså. Jeg kunne jo nærmest ikke andet end bare sådan smile og grine af det. Men ja, jeg måtte selvfølgelig sige til ham, at det må man altså. Det lyder også rigtig sjovt. Vi havde en tur, en familietur for... Storm var små to, brugte stadig blæ. Vi skulle til Bali, hele familien. Og det var sådan et ret stort fly, der lige var rullet ud på startbanen, og det er sådan, de er lang tid om at komme op i luften, og vi sad der, og vi var i gang med sådan en blæafvendingsperiode der, så han havde ikke blæ på. Og lige da flyet begyndte at rulle, siger han, jeg skal tisse! Og det er sådan, det går ikke lige nu, men alle ved, når man er ved at vende af med blæ, så skal det gå ret hurtigt. Da flyet begyndte at lette, så blev vi nødt til at holde ham nede på gulvet, hvor han fik prøvet at tisse i sådan en plastik bræk, sådan en brækpose-ting, og vi måtte holde det med et tæppe, og det var... Ja, det var en meget lang flyvetur. Ja, okay. Shit, det er en god historie. God historie. Ja, men vi har faktisk hele familien har vi noget med tis. Altså, vi har også voksne har også nogle tis-historier med altså, steder, man har tisset. Så det er bare ligesom sådan en familieting, at vi alle sammen skal tisse mere. Runs in the blood. Det gemmer vi til en anden gang. Det gemmer vi til en anden gang. Jamen, det har faktisk også noget med at tisse at gøre. Han var på sæt og skulle så lade, som om han havde tisset i bukserne. Og fik hældt noget vand ud over, og så... Han lige pludselig tisse rigtigt. Først tis, så tis,
og så tis. Ikke mere tis nu. Get them out of here. Jeg stemmer nummer 3 ud. Oh. Altså, du er en fornøjelse nummer 3. Du ved det godt selv. Men jeg tror ikke, du er moren. Det tror jeg simpelthen ikke. Nej, ikke det der lykke, Nej, hun kigger over mig bare. Tænk, hvis jeg står og siger, hun ikke er moren, når hun er moren. Ja, var det sjovt, Altså, ja, ja, nej, det er hun ikke, Jeg stemmer også nummer 3. Ja. Og det er på grund af historien, der tror bare ikke på den. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg. Hold svært. Hold svært. Der er ikke noget at sige. Det er ligegyldigt, hvad vi har tænkt at sige. Allersidste runde. Hvordan finder man ud af, hvem der er moren? Der er én ting, der gør sig gældende for alle mødre. Det er, de synger en godnat-sang. Så lige nu vil vi gerne have... Lige nu vil vi gerne have, at I hver især synger den godnat-sang, I nu engang har sunget for Storm, da han var lille. Er der nogen, der skal holde til imens? Adam. Ja, måske. Adam, kom. Ja. Men vi har et udvalg af sange, faktisk 4 sange, vi synger. Og det starter altid med Elefantens Vuggevise. Åh, banger. Og hvordan er det nu, den går? Banger! Mester stjerner på himlen blå. Halvmånen løfter sin sabel. Jeg våger at lide din stemme mus. Skal liste sig op i din snabel. Så sødt lille jumbo og vissen uld. Nu bliver skorven så dunkel. Nu sover tante den gamle strus. Og næsehornet din unge. Nej, det er flot. Det er rigtig flot. Ja, respekt. Åh, synger fantastisk også. Ja, synger virkelig godt. Det tog mig tilbage, det der. Det gør. Elefantens Vuggevise. Det er altså en sang, som min mor sang for mig, da jeg var lille. Og hvad siger vi nummer 1 her? Nu er der meget pres på skuldrene. Vi har altid sunget den, der hedder Slow Down med Nicole Nordemann. Okay. Uh-huh. Here's to you, you were pink or blue, and everything I wanted. Here's to you, never sleeping through, from midnight till the morning. Ja. Hvad sker der? Wow, altså. Hvad sker der? Det er måske bare en morting. Det kunne min mor ikke. Nej, det kunne min mor ikke. Det kunne min mor, der synger, at alle flygter ud. Crazy. Der er utrolig mange ting, jeres mor ikke kan. Jeg synes, at tidspunkter, de ikke synger. Ja, vi elsker vores mødre. Altså til vores mødre, der sidder og ser den her video. Vi elsker jer selvfølgelig. Har I fortalt, hvad I laver til dagligt? Finalrunden, hvad laver I til dagligt? Jeg har et andet spørgsmål. Kan I fortælle et eller andet sådan interesting fact om Storm? Sådan noget med et modermærke, der sidder... Men altså, hvis der sådan... hvis man så bliver kidnappet, så er det rigtig godt at vide sådan nogle ting. Storm er meget mørkerad. Mørkerad måske, sådan lidt for basic. Jeg har det selv. Jamen Storm, han har det, der hedder et jobbermærke. I baghovedet. Hvad det er det? Det er en modermærke, en rød plet. Man siger, man finder ikke på, at man har et modermærke i baghovedet. Nummer 2 nævner jo også lige modermærke først. Ja. Så kan hun have fået den hurtigt idéen. Så kan hun have fået idéen hurtigt. Det er rigtig gammelt. Og hun har gjort det før, føler jeg. Nummer 1 her. Altså sådan, hvor hun lige hører lidt, hvad andre siger og tager. Men det, ja. Pas på, hvad jeg siger, fordi hvis du er moren nu, så... Det er skørt, hvis hun er moren. Men jeg skal også prøve at tænke i, om hun ikke kan være det. Og... Ved du hvad, jeg starter. Jeg lægger ud. Jeg tror, nummer 2 er moren, og jeg stemmer nummer 1 ud. Jeg tror, det der skete tidligere, det var, at Storm var en god skuespiller, og jeg tror, 2 er den rigtige mor. Okay, jeg er uenig. Jeg er også uenig. Jeg siger, nummer 1 er moren. Jeg føler 2 svarer måske lidt bedre, men jeg føler måske i virkeligheden, hun har 3 børn, og så putter hun bare den yngste ind. Ja, det er også det, jeg... Svarer, som hun svarer på den yngste vegne. Mm, jeg kan forstå det. Det der er med på, Krukke. Tak, Ali. Vi tænker så I stemmer hvad? Ja. I stemmer simpelthen nummer 2. Ja, selvom hun har været vanvittig god, men jeg føler også... Jeg ved ikke, om Storm var om det en genistreg af ham før, men... En genistreg? Hvor hun snakker til os. Det er da en fin ting at sige, Rasmus. Ja, og det synes jeg også. Okay, ja. Så ja, jeg stemmer nummer 2 ud. Jeg synes, Storm ligner mere nummer 1. Ja, det føler jeg også. Der er også et eller andet med ansigtsstruktur. Ærligt, jeg føler det omvendt. Jeg føler også det omvendt. Jeg føler, at Storm ligner nummer 2 mere. Og ved du hvad, den årsag? Så stemmer jeg sgu nummer 1 ud. Ja tak. Oh. Godt tak. Klog. Stemmelighed. Altså i allerførste runde, så vil jeg stemme nummer 1 ud. Ja, hvor dum var jeg egentlig der? Ja. Hvor dum er du generelt? Men så igen. Kom så gamle.
Altså, er det helt skørt at sige, altså, jeg føler bare, at nummer to om morgenen? Hvorfor skulle det være skørt? Det er det, du skal. Det er det, du skal finde ud af med at træffe de forkerte beslutninger. Ja. Ja, ja, ja. Du skal stemme en ud. Det er det, der handler konceptet om. Nu stemmer du. Ikke noget godt feeling. Sige stille, Rasmus. For helvede. Jeg tror, at nummer to er morgen. Ja, tak! Ja, gamle. Simpelthen, fornøjelse nummer et. Fornøjelse nummer et. Simpelthen, vi har fundet vores match her, så nu vil vi gerne bede de resterende mødre om at træde frem. Vil I klappe af dem? Ja. Det er sådan en ting, vi skal gøre. Og nu vil jeg gerne bede den rigtige mor om at træde frem. I de andre videoer, der har jeg altid været i tvivl. Her er jeg overhovedet ikke i tvivl. Vi har moren. Jeg ved sgu ikke helt, om vi har den rigtige, men jeg tror, at det er mit bedste bud. Hvad? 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 Nej, mand! Fuck! Hvad fuck foregår der? Skam, jeg, hvordan kan I ikke se, det er hende, der mor? Nej, men vi havde den, jo næsten. Mor. Vi havde den jo næsten. Vi taber igen. Jeg har de dummeste venner i branchen. Ja, okay, simpelthen. Jamen, kan vi tager lige trinvis igennem. Jeg er fotograf. Jeg er englemor. Det vil sige, at jeg har mistet begge mine døtre. Så nu har jeg en indisk kæreste, så det er sådan lidt lang distance. Jamen, jeg har to dejlige børn derhjemme, og nummer tre er ikke Storm. Ja, jamen, det var også det, jeg sagde. Det var det, jeg sagde. Ja, jamen, tillykke. Jeg er topperne lige med at sige, at vi har fem børn derhjemme. Hold da kæft. Ja. Jeg har kun født de to af dem, men vi er sammenbragt, og vores yngste er faktisk 6 år. Jeg har tre børn. Jeg er 31, jeg er tidlig mor, og fik den sidste, der var 26. Så ja, jeg har bare været tidligt ude, og jeg er ikke Storms mor. Og så selvfølgelig her til sidst, du er moren. Ja, det er jeg. Det må man sige. Og først den 2-3 dage. Og er det rigtig Storm? Altså Storm, er det din mor? Det er bare lige hurtigt spørgsmål. Hvis du skulle vælge en af os drenge til at være papfar til Storm. Hvem skulle du så vælge? Hvem skulle du vælge? Jeg tænker, I alle sammen går sådan lige under med aldersgrænsen, ikke? Lad os afslutte på den note. Vi er grimme, og vi er unge. Det er hvad det er. Absolut fornøjelse. Tak fordi I alle sammen gad at være med. Og nummer tre er selvfølgelig vinderen.